come so. Tao. Ta mơ tôi phục hắm. Đâu? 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 Đây là cái cloud house, đây là cái cloud. Mål nummer 1. Jeg skal ikke gøre noget. Jeg fortryder i morgen. Hold kæft, det er et lortespil. Mål nummer 2. Hvis jeg gør noget, jeg fortryder i morgen, så skal jeg være så fuld, at jeg ikke husker det. Mål nummer 3. Det finder vi ud af senere. Nu tager I den indbords derinde, derude. Jeg vil ikke have, at nogen får stiv pik lige nu. Mine damer og herrer. Jeg vil gerne sige tak, fordi I er med i Home Game i aften. Jeg bliver desværre nødt til at vente selv i aften. Globe Lise trofæet hører hjemme hos mig. Bøllemis, desværre. Med en stor tillykke med andenpladsen. Langt foran. Det er en joke. Vandslov! Er du dum? Nej, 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 nej! Løn! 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 Kom nu! Det er min bandan! Det er min trap, Mikkel! Sådan der, chat! Lille DK bruger 5 minutter. Jeg har mig fanget! Det kan ikke komme ud, det er fordi jeg har taget sæl på! Det er på K! Ja! Ud! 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 Jeg skal ud! Jeg kører nu! De tager røven! De løber forbi mig! Det var ligesom en Olsenbanden-film! Hold kæft, hvor er det genialt! Ladies and gentlemen, welcome to the main event!